En god speak får din målgruppe til at lytte, så dit budskab kommer ud over rampen og ind i din kunders bevidsthed. Samtidig bidrager en god speak til, at din præsentation fremstår professionel og troværdig. Og alle kan bestille speak, det er lige til. Du sender bare din tekst. Så bekræfter jeg, og inden for et par timer har du den færdige speak. Kommer der en rettelse, fikser jeg det med det samme, så du kan komme i mål med opgaven. Du får markedets bedste kvalitet, så dit budskab står knivskarpt og får den ønskede opmærksomhed og effekt.